Hej med jer og velkommen. I dag der skal I prøve at bygge sådan en kædereaktionsmaskine her. Det er en maskine, hvor man starter den i den ene ende, og så bliver den ved hele vejen gennem en masse forskellige led. Vi kan desværre ikke være med til at bygge sammen med jer i dag. Derfor så har vi også bygget den her for at vise jer, hvordan det kan laves. Vores kædereaktionsmaskine, den starter ved, at man skubber til den her bog, så den vælter. Så skulle den gerne køre hele vejen herover og slutte med, at der bliver ringet på klokken. Er vi klar, Emil? Yep. Godt. Så tæller vi ned. 3, 2, 1. Kør! Bum! Sådan! Vores maskine, den lykkedes. Det hele kunne starte med, at jeg gav et lille bitte prik, så kørte den hele vejen igennem og ringede på klokken til sidst. Når man bygger sådan nogle baner her, sådan nogle maskiner, så er der nogle ting, man skal tænke over for at få det til at lykkes. Ja. Først og fremmest, så skal man oplagre energi i banen. Det kan man gøre ved for eksempel at sætte sådan nogle bøger her på højkant. Fordi når man så giver dem en lille skub, så vil de gerne vælte. Det giver en bevægelse, som man kan bruge videre i maskinen. Lige præcis. Vi brugte bevægelsen af bøgerne til at skubbe til den her and. Bum! Der havde vi også oplaget energi i. Det gjorde vi ved at løfte anden op. Fordi så vil tyngdekraften gerne hive i den og give den fart på. Selvom den her and, den var løftet op, så fordi den ikke er særlig tung, så skubber den ikke særlig hårdt. Nej, så der er altså ikke særlig meget energi i den. Men den kunne stadigvæk godt skubbe til vores kagerulle her. Det er fordi, der havde vi også tænkt os om, da vi lagde den her. Så sørgede vi for at lægge den sådan, så den kun skulle have et lille bitte puff for at komme ud over kanten og udløse sin energi og rulle. Det er vigtigt, når man bygger de her baner, at tænke på, at det ledet starter med, det skal bare have et lille bitte prik for at komme videre. Vores kagerulle, den skubbede så til den her høje pind, som kunne vælte. Den kunne skubbe til den her kugle, som kunne vælte vores bøger. Så det igen gav en dominoeffekt, hvor energien blev udløst derhen af. Bogen, den sidste bog, den skubbede til den her tennisbold. Og tennisbolden, den lå, så den stak et stykke ud over pinden. Fordi så kunne den få fart på og blive skubbet igennem røret. Når den kom ned igennem røret, så skubbede den på den her pind. Og pinden, den skubbede på nogle Mentos, der lå herude i spidsen af røret. Og Mentosne, de faldt så ned i vores cola her. Og cola og Mentos, det giver en cola-fontæne, så der væltede cola ud over det hele. Og når der så var væltet en masse cola ud, så var den her ende af vores vippebræt ikke tung nok længere. Det vippede, og bolden, den begyndte at trille. Den fik fart på, fordi den var løftet op og gerne ville nedad. Bolden rammer så vores bog, Ja. som skubber til alle træklodser. Og så ringer det på klokken. Det er mega smart. Vi skal lige have den en gang til. En gang mere. Lad os prøve en gang til. 3, 2, 1. Ja! Vi har måske tilføjet en lille brandballon til anden omgang. Klokken er blevet skiftet ud med noget, der kunne brænde. Lige om lidt, så er det jeres tur til at lave sådan nogle baner her. Og der er 2 ting, som det er virkelig vigtigt at huske. Det handler om energi. I skal sørge for at oplagre energi ved at løfte noget op, der kan trille ned, eller rejse noget på højkant, der kan vælte. Og så skal I tænke på, at det skal være nemt at udløse jeres trin. Der skal ikke særlig meget energi til at skubbe, sådan så den kører videre i jeres bane. Så skal I helt sikkert nok få bygget nogle gode kædereaktionsmaskiner. Held og lykke! Det var fedt! Det her. Yes, det kørte!